Godmorgen. Det er ikke midt om natten. Den er 8:10. Lad os bare komme op. Jeg kom til at vende mine shorts her. På en anden mærkelig måde. Jeg kan ikke finde ud af at vende dem. Jeg kan nu så lige tage nogle joggebukser på. Jeg kan simpelthen ikke overskue lige, og de lægger på vrangen på en mærkelig måde. Det må jeg lige rode med, når jeg tæt nu. Ej, jeg gider ikke at tænde lyset i hele lejligheden, og så og slukke det igen, og så lade sig om, at jeg stod op. Fordi jeg optager sådan her. Yes, lad os tænde noget lys. Jeg kan ikke se noget her. Yes, godmorgen. Solen er ved at komme op. Jeg er nødt til at tænde lys over det hele. Jeg kan jo ikke se noget. Sådan her. Så. Det er ikke mere end 2-3 timer siden. Natklubber er lukket i København. Så jeg skulle stå der klokken 5-6 om morgenen, her søndag morgen, voldsomt fuld. Om det vil være så godt for mig, det tror jeg ikke nu. Jeg står inde i København nu her, på 2 timer siden klokken 6. Jeg tror det er bedre det her. Jeg synes at tænde noget lys over det hele. Så. Nej, det kunne jeg ikke lige overskue. Det er mine shorts er blevet vendt på vrangen. De er vendt helt på vrangen på den måde. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at vikle dem ud. Det må jeg lige sidde og rode med senere. Men jeg er faldet i søvn sådan her. Med det hele tændt og Netflix og det hele her. Nej, det tror jeg ikke. Det er ikke så spændende liv, vi har nu, nej. Men det er så heller ikke særlig spændende at stå klokken 5 om morgenen. Inde i København, mega fuld. Jeg har brugt 2.000 kroner eller sådan noget. Jeg har brugt 1.000 kroner. Jeg står helt færdig klokken 5-6 om morgenen der. Og så skal man jo først til at hjem. Jeg bor langt væk ude fra København, jo. Så skal man have 300-400 kroner til en taxa også. Og hvis man ikke har det, så er der altså langt hjem. Hvis man ikke har 300-400 kroner til en taxa. Man står godt fuld 2 timer siden nu inden København kom 5-6 om morgenen. Så skal man først til at komme ned på en eller anden næste togstation. Ved du hvad, det gider jeg simpelthen ikke. Gider ikke det. Nej, det er måske meget sjovt, hvis man er 25 år gammel. Og ikke når man er 55 eller 65. Nej, hvor sjovt er det lige, tror jeg, du var stor alene inde i København som 60-årig. Flører stiv, og man kan ikke komme hjem og fuld og gammel og træt. Og jeg tror bare, vi skal droppe det. Ikke som mit liv er nu. Ja, nu skal vi jo nu skal jeg flytte en gang. Nu skal jeg spare nogle penge op til det. Så det er bedre det her, synes jeg. Det er kedeligt, der er det. Det er kedeligt, men jeg er hjemme nu her i min trygge lejlighed.
Jeg ved ikke, om I lader det trykke, men jeg er i hvert fald hjemme her i min bolig. Jeg er hjemme i min bolig nu, jeg er ædru. Og jeg er hjemme i sikkerhed, eller der er mere sikkerhed her. Jeg står klokken 6 om morgenen alene i København fuld. Lige husk, jeg har ikke nogen familie eller venner og sådan noget. Så sker der noget, jeg har altså ikke nogen at ringe til. Så men sådan har det været mange, mange år jo. Jeg har måttet ringe til min gamle mor. 20 år siden, jeg tabte mit pung og sådan noget. Jeg boede i Helsingør og sådan noget, jeg kunne ikke komme hjem. 25 år siden. Så måtte jeg stå fuld nede på Nørreport station. Jeg har haft nogle cowboybukser med huller i lommen. Huller i baglommen der. Så min pung simpelthen glæde ud af lommen der. Jeg har været på kontanthjælp, jeg havde ikke nogen penge. Man kan altså ikke lige komme fra København til Helsingør, når man ingen penge har. Altså, der er 50 km, man kan ikke lige gå. Det er sådan dumme ting. Dumme ting, som sker. Yes. Men nu er jeg slukke igen noget her, fordi klokken er altså kun 7:15. Så jeg kan se noget Netflix. Jeg skal spille det der The Sims. Den skal slukkes her. Nej, det er lidt kedeligt, men der er altså heller ikke så mange 55-årige. Der er ikke så mange 55-årige, der går i byen og går på diskotek og natklub og sådan noget. De fleste er jo ældre hjem, de er sådan, holder sådan derhjemme jo. Mit liv er jo ikke sådan til bare at... Mit liv er jo lidt i krise nu med dårlig økonomi og sådan noget, så jeg synes ikke, det er lige tiden. Jeg har det jo fint med at vågne op nu her. Klokken 8, jeg er ædru. Jeg er hjemme og sådan ting. Så I har en god dag også. Jeg finder på noget at lave her. Men nu er lige ved at være ved 8 minutter.